Scorpion production. Yeah. Scorpio. Orle. Vi hedder Scorpio, og vi elsker det. Skø, skø. Vi laver mange damer, og vi knæder på det. Bang, bang. Vi vælter rundt i muffer hele natten lang. Okay. Alle muffer kommer og spørger om nummer. Vi ruller ned ad Egebjerg Bygade og ser to muffer, som vi allerede har lavet. Skø, skø. Vi giver dem skorpionen, og så skrider vi. Efter vi er gået, ja, så lyder bang bang. Skorpionen er bare nummer et, og alle andre, I er bare nummer to. Vi hedder Skorpionen, og vi elsker det. Vi laver mange damer, og vi knipper det. Bang bang. Alle vores damer, de vil have os nu, men vi siger nej, fordi vi skal gå. Nemlig. Gulddreng ringer bare lige til os, ja. Men vi siger nej, fordi vi har travlt. Skorpio. Orle, bros. Skorpio production. Okay. Skorpionen er bare alt for sej. Så sej, de får andre til at ligne en rej. Oh.